Vi har 2 støtteben i vores program. Vi har et, der er elektrisk, og et, der er hydraulisk. Vores elektrisk, det hedder Tesa. Det er beregnet til autocamper. Der typisk så køber man 4 ben og monterer på sin autocamper. Det er rimelig simpelt, hvis man skal sige på den måde. Så er det jo det idé med sådan en elektrisk støtteben, det er, at de går selv ned, og de løfter bilen og nivellerer bilen, så den er vatter. Fordi en autocamper står jo altid i princippet skæv, fordi den har jo det med at dykke i fronten, så skal man helst have den hejse op, og hvad er terrænet. Og det er jo ikke bare lige at gøre med en støtteben, som man kender fra en campingvogn. Det kræver sådan noget, eller niveaukiler kan også som til at gøre det, men det her, det er lækkert, det er smart. Tesla-benen, de kan gå op til 5 tons til løft, så det er de typiske, de fleste autocamper. De vejer 60 kilo for benen, og de kan løfte 16 cm. Det er det, de har vandret i. De kommer som sæt med, som sagt, 4 underplader og de ting, man skal bruge. Og der er trådløs fjernbetjening med, og der er selvfølgelig også et bedre display. Man kan løfte manuelt i sider, altså man går ind og trykker på en side, og lige lidt mere i venstre side. Jeg synes ikke, det var helt rigtigt, eller den er sukken i løbet af natten, så kan man justere den til. Så kan man også få hydraulik, og der har vi fået noget fra Mavi, det italienske topprodukt, som hydraulikken kan løfte lidt højere. De kan tage 7,5 tons dem her. De vejer kun 45 kilo. De er lidt dyrere end en elektrisk ben, men det er svært at sige, at det ene er bedre end det andet sådan i min verden, fordi hydraulisk har selvfølgelig mere, at de kan løfte højere, og de er lettere, lidt dyrere. Elektrisk den har den lille fordel, hvis man camperer rigtigt om vinteren, så kan de bruges om vinteren. Hydraulisk vil typisk fryse om vinteren. Så det kan være et af ulemperne ved hydraulisk. Men kan så løfte højere, så du kan sådan sige plus minus. Men det er nogle rigtig fine produkter, og hvis du ser i dag, autocamp-markedet, det er jo groet rigtig meget de sidste år, og det her det gror så med igen.